Toilet og bad. Herude der har vi lige et par ting, der er lidt vigtige at lige få styr på. Selve toilettet, der skal man sørge for, at der er åbnet, for at det kan komme ned til den beholder, der sidder nede under bilen, som vi vender tilbage til. Herude på siden, der har vi et håndtag her. Det kan slide frem og tilbage. Det er simpelthen det, der åbner og lukker til, om vi må få lov til at tage kassetten ud. Som man også kan se der, så har du enten et hul, eller også har du det dæksel for. Hvis du lader det dæksel for, så må du ikke bruge toilettet. Så er det i serviceposition, og det betyder, at nu kan du pille din kassette ud og få den tømt. Det skal se sådan der ud, når du bruger det. Håndtaget hen imod forenden på bilen. Inde under håndvasken herinde, der har du kontrolpanel. Det lyser og blinker lige nu. Det er fordi, det er aktiveret. Hvis det ikke gør det, tryk en gang på det for at tænde det op. Slip knappen. Tryk igen, så længe det er, at du gerne vil skylle. Når du er færdig med det, du skal, lad det være. Det slukker selv efter et par minutter. Der er en bruser herinde. Hvis du nu holder et eller andet sted, hvor du kan være lidt privat, så passer det faktisk perfekt med, at den lige kan rende ud igennem vinduet derhen, og så kan du nemt tage et bad udenfor, og det er meget nemmere og meget mere plads til dig. Udover det, så er der plads til at have et håndklæde til at hænge herop. Der er også plads inde bag spejlet. Der er også en lille stikkontakt, så man lige kan have en barbermaskine eller et eller andet til opladning. Og selvfølgelig bare en ganske lille skulder. Og lyset herude til sidder på en kontakt herovre.